Fjernbetjening af LPS'en. Man kan altid betjene sin LPS på fronten. Men hvis man ønsker at tænde og slukke LPS'en, når LPS'en er gemt af vejen, kan det være svært at få adgang til de knapper, man ønsker. Med et stik som dette, et DB9-stik, laver man nemt et kabel, som jeg har lavet her. En ledning fra den ene pol på en et-pol kontakt over i stikket, lås på pin 9. Meget nem operation. På den anden del af den etpolede kontakt sætter man den længde kabel, man har behov for, i forhold til, hvor man vil placere sin kontakt. Man kan udover her, som jeg sætter 9, også montere 2 skruer, så den er vibrationssikret. Den modsatte ende af ledningen skal sættes på ens plusledning. Jeg vil anbefale nede ved sikringen, hvor man i forvejen har sin forbindelse. Nu tændes enheden. Og låget sættes på. Og man kan slukke enheden. En simpel måde at fjernbetjene sin LPS på.